Hej og velkommen til den her video. I dag spiller vi sammen med Elmin. Er du klar, Elmin? Ja. Jeg elsker på. Ja. I dag er det noget galt Gaffney, men jeg er helt klar. Jeg kender en, og han er Edgar. Er der en mere, Edgar? Der findes en med blå hår. Ja, det ved jeg. Jeg kan godt lide på mennesker. Elmin, løb. Nej, jeg kan faktisk ikke fortælle. Frank er der. Det er godt. Nej, han er Edgar med sådan en asen. Og han spiller os. Skål. Det er så god til det her. Det er ikke godt drikke. Og så må man kede sig. Jeg har sådan noget med... Elmin, du vandt det hele for os. Jeg mangler bare 2 kills mere, så vil jeg godt det. Tak for i dag, og vi ses i måske i morgen. Hej.